Men hov, der er en farlig bil. Jamen dog, hvad er det for en grøn lille fætter, der vil over vejen? Hvordan skal han dog komme over vejen? Jeg tror, men se, hov, nu løber han bare. Åh nej, bilen, den har jo slet ikke set ham. Åh nej, hvad gør han? Der var jo slet ikke noget grønt lys. Husk altid, kig dig for, venstre, højre, venstre. Nummer 2, spejl, skulder. Nummer 3, find altid et lyskryds, når der er fyldt med farlige biler. Farlige biler. 4, vask dig altid bag ørerne. Og andre sager jo. Nummer 5, spis grønt 6 gange dagligt. Fuck grønt, lad mig høre dig sige det. Nummer 6, lad være med at dø i trafikken. Don't die. Det var vist det.